Kasper Enghardt udefra, der ligner det, at Lyngby kommer rigtig, rigtig godt ud til første halvleg på trods af målet. Hvordan oplever du hele første halvleg? Jamen, den oplever jeg som generelt positiv. Vi spiller godt og får også flyttet dem godt rundt, og så er det lidt ærgerligt, uheldigt, at de får et mål. Men generelt en god første halvleg, og det skal vi tage med til næste uge. To mål i starten af de to respektive halvleg. Hvad render rundt og tænker på inde på banen? Ja, vi får en lidt uheldig start på anden halvleg, må man sige, og kommer ikke rigtig ud, som vi gerne vil. Og det straffer de hårdt i dag, og det gør lidt ondt lige nu, men ja, vi må videre. Det ender 4-1 til Brøndby, og det er så et resultat, man kan tage med til næste uges hjemmekamp mod Randers. Hvad kan I tage med fra den her kamp? Jamen, vi kan tage første halvleg med, og generelt et fint spil i første halvleg, og skaber lidt halve chancer. Og så skal vi lære alt det andet, som vi ikke lige rammer i dag, og som de skaber chancer på. Det skal vi gøre bedre til næste uge. Tak skal du have, Kasper Enghardt.